Velkommen til Case Gennemgang, denne gang om insolvensretten, kreditforfølgning. Så det bliver en længere case her, der forsøger at dække en stor del af pensum af hele vejen igennem fra den udenretlige kreditforfølgelse, indretlig. Det bliver ikke så meget om det. Hovedvægten bliver i virkeligheden på universalforfølgelsen omkring rekonstruktion og lidt konkurs også. Men altså en lang række spørgsmål, som vi så vil dække i nogle etaper. Først præsentation af casen, herefter så en lille pause, og så kommer så svarene på det, der er blevet præsenteret, og så fortsætter vi med næste etape og så fremdeles. Så det drejer sig her om Ludus Køkken, og jeg går simpelthen i gang med at præsentere casen her. Ludus Køkken APS havde over en årrække opbygget en forretning med markedsføring af livsstilsprodukter og events med relation til det gode liv, mad og køkken. Bag virksomheden står Ludo Evers, der i den senere tid er blevet voldsomt optaget af budskabet fra en ny religiøs bevægelse, de lutrede sjæle, og derfor har forsøgt virksomheden. En af Ludos kreditorer, Kovergryden AS, har ikke modtaget betaling som aftalt for leverede varer. Spørgsmålet i denne her relation er jo så, hvordan kan Kovergryden AS søge den misligeholdte kredit inddrevet? Og her følger så den første lille pause, og så vender vi tilbage herefter med svarmulighederne i den relation. Tilbage med svaret på det første spørgsmål, og det drejer sig her om individuel forfølgelse. Altså den enkelte kreditor, der er til gode for sig selv, forsøger at inddrive den kredit, han har ude og køre her. Og det følger jo reglerne for den først og fremmest den udenretlige individuelle forfølgelse, hvor man altså via rykker og inkasso forsøger at overbevise og minde skylderen om, at han skal betale det, han skylder. Opstår der problemer med det, han har sagt, eller nægter skylderen at betale af den ene eller den anden grund, ja, så har vi så muligheden for tvangsfuldbyrdelse via fogedretten. Det kræver som bekendt et eksekutionsfundament, altså et solidt bevis for fordringens eksistens og størrelse. Og det er usandsynligt, at Kovergryden i denne situation har et sådan eksekutionsfundament. Der er jo tale om en almindelig fakturafordring her, og der er altså ikke noget bevis, hvor Ludus Køkken har erkendt fordringens eksistens og størrelse. Og derfor så kan det blive aktuelt på forskellige vis at skaffe et sådan eksekutionsfundament, hvis skyldneren nægter. Med eksekutionsfundamentet så går fogedretten så i gang og kan altså gøre udlæg i skyldnerens formue med henblik på eventuelt senere tvangssalg til fuldbyrdelse af kreditor. Og herefter fortsætter vi så med den næste del af casen her. Og det hedder her, at snart efter, altså efter historien her, som vi lige hørte med Kovergryden, den 28. september, indgiver en af virksomhedens andre kreditorer, Hotel Kaiser, en begæring om rekonstruktion, som bliver imødekommet den 3. oktober. Og i den forbindelse har vi en lille serie spørgsmål. For det første, hvilken dag er fristdag, og hvilken betydning har den, altså fristdagen for rekonstruktionen? Til hvilken indsats indgives en konkursbegæring, og hvilke betingelser skal være opfyldt for, at den kan tages til følge? Og endelig, hvilke elementer skal og kan en rekonstruktion indeholde? Og altså, her ved indledning til rekonstruktion, igen en lille pause, hvor man med stor fordel kan overveje og svare på disse spørgsmål, så får man meget mere ud af læringen bagefter. Tilbage med svar her på det næste spørgsmål i vedrørende casen her. Og det første drejer sig om fristdagen, og jævnfør konkurslovens paragraf 1, så er fristdagen jo den dag, skifteretten modtager begæring om denne her, i det her tilfælde rekonstruktion, eller alternativt konkurs eller gældssanering. Så det er altså den 28. september, hvor der indgives denne her begæring fra kreditor. Fristdagens primære funktion er jo nok i virkeligheden bagud i tiden, nemlig i forbindelse med omstødelse,
hvor vi altså går tilbage i tiden og omstøder dispositioner, som skyldneren har foretaget i månederne, ja, efter omstændighederne, årene op til fristdagen. Det næste spørgsmål om, hvilken instans begæringen indgives til, ja, den indgives jo til skifteretten ved skyldnerens hjemting, og det er konkurslovens paragraf 3. Og imødekommelse af begæringen, det forudsætter en formodning om insolvens. Og det er for så vidt angår rekonstruktion, som i tilfældet her, paragraf 11, der dog henviser til reglerne vedrørende konkurs, paragraf 17 og 18, som definerer, hvad der går med til en sådan formodning om insolvens. Og hvilke elementer er det så, en tvangsakkord kan eller skal indeholde? Ja, jævnfør konkurslovens paragraf 10, så kan det enten være en tvangsakkord eller en virksomhedsoverdragelse. Og der henvises så til to paragraffer, 10a og b, vedrørende den ene henholdsvis den anden mulighed her. For så vidt angår tvangsakkorden i 10a, så kan den rumme tre forskellige elementer. Og de kan kombineres frit, kan man sige, de tre elementer. Det er dels en akkordordning, hvor man altså skærer i fordringerne, alle kreditorerne eller flertallet af kreditorerne, de stemmer om det og bliver enige om at skære en del af deres fordringer, for dermed at lette den økonomiske byrde for skyldneren. Det kan så kombineres med, og bliver ofte kombineret med en betalingsudsættelse, at man altså udskyder betalingsfristen, for også dermed at lette vilkårene for skyldneren. Endelig så kan der være tale om en helt eller delvis udlodning, og det vil altså sige, at man får måske at få aftalen igennem hos kreditorerne, og så at sige, give lidt sukker på pillen, at man så måske udlodder nogle af skyldnerens aktiver upfront til kreditorerne i forbindelse med den her rekonstruktion. Endelig så kan der altså efter 10b være tale om en decideret virksomhedsoverdragelse, hvor man sælger en del eller efter omstændighederne hele skyldnerens virksomhed som going concern. Og kombinationen af disse elementer, især i 10a om rekonstruktionen, det er selvfølgelig det svære i det her spil. Det drejer sig om at finde det rigtige cut, kan man sige. Man skal selvfølgelig skære nok til, at virksomheden har en rimelig chance for at overleve og på den måde altså være en aktiv økonomisk spiller og i virkeligheden jo så også betale tilbage den del af fordringerne, som skyldnerne ikke har skåret. Men man skal jo så heller ikke skære mere end højst nødvendigt, fordi at så bliver det jo også svært at få kreditorerne til at stemme for rekonstruktionen. Så der er altså noget kunst i at få de her ting til at gå op i en højere enhed. Og så fortsætter vi med casen, og det hedder her, at rekonstruktørens opgørelse viser, at der er 10 almindelige usikrede kreditorer, der tilsammen har udstående tilgodehavender for 8 millioner kroner. Lulus Køkkens likviditetsproblemer er nok alvorlige, men de skyldes hovedsageligt Lulus manglende interesse. Ikke at der er noget fundamentalt galt med virksomhedens indtjeningsevne. Rekonstruktøren anbefaler derfor, at disse kreditorer, altså de almindelige usikrede kreditorer, der ved en konkurs antages at stå til en dividende på 12%, gennemfører en rekonstruktion med akkord, der kan bringe byrden af de usikrede fordringer ned på 2 millioner kroner. Svarende til, at kreditorerne skal afkorte 75% af deres fordringer. Samtidig med, at Lulus Køkken så styrker ledelsen af selskabet for at sikre den fortsatte drift. Spørgsmålet her lyder, hvad indebærer det at være en almindelig usikret kreditor? Og mens du får tid til at overveje det, har vi igen en lille pause. Ja, de almindelige usikrede kreditorer, det er dem, vi møder i konkurslovens paragraf 97. Og det betyder altså for det første, at de er almindelige kreditorer, det betyder, at de altså ikke har et privilegeret krav i konkursordenen, som vi ser her i konkurslovens kapitel 10, men at de altså kommer efter en fire andre konkursklasser, der altså er privilegeret. Så kommer vi til de almindelige krav her i 97, og derefter kommer så de såkaldte efterstillede krav,
hvis der skulle være penge til over. Så konkursordenen fungerer jo på den måde, at når den ene klasse har fået alle de penge, som de har til gode, så går man videre til den næste klasse, og så til den næste klasse, og så fremdeles. Så det er klart, at her i paragraf 97, der har altså de fire første klasser, og det behøver vi ikke at gennemgå her, kan man selv se i loven, hvad det drejer sig om. Der har de altså fået alle deres penge, før vi kommer til de her almindelige krav i 97. Så det betyder naturligvis alt andet lige, at det er dem, der står til at få de største øretæver i forbindelse med en eventuel konkurs. At det er usikre krav, ja, det betyder selvfølgelig, at der ikke er nogen kreditsikring i forbindelse med de her krav. Det er jo sådan, at dem, som har for eksempel et pant i skyldnerens aktiver, som dækker deres fordring, ja, de har jo så et sikret krav, og kan jo for så vidt sove roligt om natten i forbindelse med konkursen, altså så længe, at der netop er dækning for deres fordring i pantet, så er de sådan set slet ikke med i konkursordenen. De er separatister i realiteten, og er altså også sikret alle deres penge. Så når først de sikrede kreditorer altså har fået deres, man kan sige, det er dem, der får allerførst, så går vi altså ned i konkursordenen, og der er så fire klasser, før vi kommer til den femte klasse her i paragraf 97, så det er ikke nogen favorable position at være i som kreditor. Og så går vi videre med den næste del af casen her, og det hedder her, at flere kreditorer er i tvivl om rekonstruktionen kan betale sig. Men stemningen skifter, da rekonstruktøren finder tre kreditorer, der på forskellig vis er blevet begunstiget i månederne op til fristdagen. Det drejer sig om følgende dispositioner. Selskabets bankforbindelse har den 6. august samme år fået fordringspant hos selskabet til sikkerhed for kassekreditten, som på daværende tidspunkt var overtrukket med godt 1,2 millioner. Og det næste drejer sig om Lulus søster Sanne. Hun har først på året i februar fået udbetalt et honorar på 325.000 kroner for konsulentbistand i forbindelse med en markedsføringskampagne for Lulus køkken på Facebook. Rekonstruktøren mener, at et honorar på 50.000 havde været særdeles rimeligt i forhold til opgavens omfang. Og endelig har vi Krogergryden AS, der til sikkerhed for kredit ved levering af varer, som vi hørte indledningsvis, har foretaget udlæg gennem fogedretten for henholdsvis 50.000 kroner den 13. juni i et nyt AGA-komfur i Lulus køkken, eller i Lulus køkkens showroom, og for 525.000 kroner den 8. juli i en bronzeskulptur, der har udsmykket Lulus kontor. Og spørgsmålet er så naturligvis, om disse dispositioner er omstødelige, og der bliver igen en lille pause, hvor man kan tage stilling til det. Først vedrørende bankens fordringspant, og det ligger jo inden for den periode, som det hedder i konkurslovens paragraf 70, senere end 3 måneder før fristdagen. Og vi har altså fristdagen, så går vi 3 måneder tilbage, og det ligger altså så senere end det tidspunkt her, 3 måneder før fristdagen. Så det er altså perioden fra fristdagen og 3 måneder tilbage, vi taler om her. Og jævnfør paragraf 70, der kan det her omstødes, da det er et pant for gammel gæld. Vi hører jo, at kassekreditten er overtrukket, så når de skaffer sig yderligere sikkerhed i den her forbindelse, så er det selvfølgelig for at dække det, og vi får altså et pant her, der dækker en allerede eksisterende, en gammel gæld. Og i den udstrækning, der er dækning i pantet, ja, så er det jo lige så godt som en betaling før betalingstid, kan man næsten sige. Der er altså tale om en forrykkende disposition, hvor en kreditor, det er tilfældet banken, altså får penge på de andres bekostning. Havde de ikke fået det her pant, så havde de aktiver, de fordringer, som nu er blevet pantsat, så havde værdien i dem jo været til gavn for de andre kreditorer. Så det omstødes altså, og banken må se det her pant slettet igen. Det næste vedrører søsteren. Søsteren er nærstående jævnfør paragraf 2 i konkursloven, og honoraret det kan derfor omstødes jævnfør paragraf 66 i det omfang, det
dels overstiger det rimelige under hensyn til arbejdet, virksomhedens indtjening og omstændighederne øvrigt, med mindre det godt gøres, at skyldneren hverken var eller blev insolvent ved betalingen. Og det er altså muligt, fordi fristen her ligger inden for, at den ligger uden for den umiddelbare objektive omstillelsesfrist på 6 måneder, men inden for fristen på 2 år. Så hvis vi her forudsætter, at søsteren eller Lulu efter omstændighederne ikke er i stand til at løfte bevisbyrden her for, at Lulus virksomhed altså hverken var eller blev insolvens, da det her honorar blev udbetalt, så kan det også omstødes. Og derefter så kommer vi så til den sidste del af det her, omkring udlægget fra Kårgryden. Udlægget den 13. juni ligger uden for fristen på 3 måneder i konkurslovens paragraf 71 og kan derfor blive stående, mens udlægget den 8. juni falder inden for 3 måneders fristen og derfor automatisk mister sin retsvirkning. Og det er jo det, der sker her, at et udlæg altså automatisk mister sin retsvirkning over for boet, når det ligger igen inden for en 3 måneders periode fra fristdagen og tilbage, eller som det hedder, efter 3 måneder før fristdagen. Og derefter bevæger vi os så videre. Hvor meget skal de usikrede kreditorer afkorte deres fordringer for at nå målet efter gennemførelse af omstødelserne? Så hvis vi nu forestiller os, at de omstødelser her, som nemt bliver gennemført, hvad betyder det så for denne her rekonstruktion, der altså skal bringe de usikrede fordringer ned på 2 millioner kroner? Og mens vi regner på det, har vi igen en lille pause. Som vi så var udgangspunktet, at der var fordringer for 8 millioner, og for at komme ned på de 2, skulle der jo så skæres 6 millioner. Ved omstødelsen, der er mængden af fordringer vokset med 2 millioner til 10 millioner. Men da omstødelsen også har ført 2 millioner mere i kassen, som skal modregnes, så er det i realiteten stadig kun 8 millioner kroner, der skal nedbringes til de 2 millioner kroner. Altså stadig 6 millioner, der skal skæres. Så da afkortningen er den samme, men der nu er fordringer på 10 millioner kroner til at bære den, så skal den enkelte kreditor så altså nu kun skære 60% for at nå målet. Så før 75% efter omstødelserne kan den enkelte fordringshaver altså her nøjes med at skære 60%. Og vi går så videre, og spørgsmålet her er, bør det her forløb få Kårgryden til at overveje, om de nu har gjort det optimale? Og for det andet, hvilken effekt har omstødelsen i denne her sag? Og der er en lille pause her til at spekulere lidt over, hvad må det her forløb, altså som vi ser omkring omstødelsen her. Vi så Kårgryden, der gjorde udlæg, og det er så blevet omstødt i hvert fald, den hovedparten af deres udlæg. Burde det, for så vidt angår det udlæg, der blev omstødt, få dem til at overveje forløbet her? Ja, og det, der er tænkt på her i det her måske lidt kryptiske spørgsmål, det er jo den omstændighed, at når man som kreditor på den ene eller den anden måde, om det er som i forbindelse med Kårgryden her ved udlæg, eller ved nogle af de andre dispositioner, vi har set, der er blevet omstødt, når man modtager altså en eller anden form for betaling fra skyldneren i månederne op til det, der så viser sig ved fristdagen, ja, så er man måske i en situation, hvor man bør overveje, om det er optimalt for en selv, det man foretager. Fordi i den udstrækning, man som Kårgryden her altså foretager et udlæg, og så nogle måneder senere bliver det omstødt, og man må så melde kravet sammen med de andre usikrede kreditorer, så risikerer man at stå ringere i den sidste ende, end man kunne have gjort, hvis man i stedet for at foretage udlægget, som jo altså er blevet omstødt, eller uanset hvad det så er for en disposition, en anden omstødt disposition, hvis man i stedet for at være gået med til det, eller have gennemtvunget det, som her ved det her udlæg, hvis man i stedet for havde begæret skyldneren på det tidspunkt i rekonstruktion, så havde det i de fleste tilfælde været en bedre løsning,
på den lange bane. Fordi jo før skyldneren kommer i rekonstruktion, jo flere aktiver vil der alt andet lige være i behold i boet, og det vil være til gavn for de usikrede kreditorer i den sidste ende. Samtidig så opnår man jo det ved at komme i gang med rekonstruktionen, med universalforfølgelsen, og altså få fristdagen de måneder tidligere, at man så til gengæld ved omstødelsen jo kan gå endnu længere tilbage og altså få fat i andre aktiver. Så på den her måde, der virker omstødelsesreglerne her jo til at give et incitament til kreditorerne om i stedet for at modtage den her form for betalinger i tiden op til, hvad der viser sig at være en rekonstruktion her. I stedet for at gøre det, så bør man overveje, om ikke det var bedre at komme i universal forfølgelse hellere i dag end i morgen, kan man næsten sige, af hensyn til udsigterne i den sidste ende. Og det er selvfølgelig et vigtigt element i loven her på den her måde at skabe et incitament til hurtigst muligt at komme i universalforfølgelse, rekonstruktion, fordi vi altså forventer og formoder, at jo før vi kommer i gang, jo bedre chancer har vi for at redde skyldneren fra konkursen. Og det er jo det i virkeligheden, som lovgivningen her handler om. Kan vi redde skyldneren via en rekonstruktion, ja, så er det selvfølgelig bedre for skyldneren. Det er også, som vi ser efter omstændighederne, bedre for kreditorerne, der altså så får flere af deres penge, end de ofte har udsigt til ved en konkurs. Ligesom vi ser her, de kan få 40% af deres penge ud. Hvis de skærer 60%, så har de håb om at få de 40% i forhold til den lille konkursdividende. Og det er selvfølgelig også bedre for staten, at man på den her måde bevarer skyldneren som et aktiv erhvervsdrivende, hans virksomhed og hans medarbejdere kan tjene penge og betale skat, i stedet for så må sige, at ryge over på forsørgelsesformen. Så det er selvfølgelig det, loven søger at tilvejebringe på den her måde. Og dermed har vi også svaret på det næste spørgsmål om, hvilken effekt omstødelsen har i den her sag. Ja, det, den har altså den effekt, omstødelsen, at den jo altså gør det mere attraktivt for skyldnerne at gennemføre rekonstruktionen, i og med at der på den her måde kommer flere penge i kassen, så skal de skære mindre og har altså udsigt til at få mere af deres fordring, end de ville have fået uden omstødelsen, og på den måde bliver rekonstruktionen simpelthen mere attraktiv for skyldnerne at vedtage. Igen for at tjene det samme formål og undgå konkursen. Og så går vi videre med casen her, fordi, som jeg set, er det jo nu blevet mere attraktivt med rekonstruktionen, og den gennemføres herefter. Men desværre lever Lulu ikke op til hverken hendes egne eller kreditorernes forventninger, og da hun få måneder senere, inden den nye ledelse rigtig har fået fodfæste, vælger at hengive sig helt til de lutrede sjæle, går det galt igen. Og denne her gang ender det hurtigt med en konkurs. Og spørgsmålet her er, hvilken stilling har de usikrede krav i konkursen? Det har vi allerede været inde på. Og dernæst, hvilken rolle spiller omstødelse i konkursen? Og vi har jo allerede set på omstødelsen i forbindelse med rekonstruktionen. Hvad betyder den her i konkursscenariet? Og så en lille pause til overvejelse af disse spørgsmål. Ja, som sagt har vi jo allerede set på de almindelige usikrede krav, som jo altså havner i den femte konkursklasse efter paragraf 97 konkurslovens kapitel 10. Og det er jo altså en uheldig situation at være i, og som sagt allerede så er det dem, der står til at få den største losing i forbindelse med den her universal forfølgelse. Og det man kan tilføje til det, der allerede er nævnt, det er vel, at som vi har set, så er det jo netop den position, som disse kreditorer har, og altså deres udsigt til i tilfælde af konkurs kun at få en meget ringe dividende, der i virkeligheden bliver driveren bag rekonstruktionen. Så deres udsigt til at miste næsten alt, og efter vi har fået de moderne panteregler med f.eks. virksomhedspant, så er der ofte kun en meget lille friværdi tilbage i en virksomhed, der er kommet i den her situation. Så ofte vil konkursdividenden altså være ret minimal, og det vil derfor i rigtig mange tilfælde, hvis der er et fornuftigt udsigt for virksomheden,
om som siger rent forretningsmæssigt, så vil det i de fleste tilfælde kunne betale sig for kreditorerne, de almindelige usikre kreditorer, altså gennemføre den her rekonstruktion, som vi har snakket om allerede, til gavn for alle, en win-win-situation hele vejen rundt. Vedrørende omstødelsen i konkurs, ja, så vi jo, hvordan omstødelsen i rekonstruktionen jo medvirkede til at gøre rekonstruktionen mere attraktiv for kreditorerne. Under konkursen, der betyder den omstødelse, der er sket jo, at der på denne her måde er kommet penge fra de kreditorer, der på en eller anden måde har fået noget, som de måske ikke kunne have haft, og som de måske har fået på andres bekostning, eller hvorved skyldnerens aktiv masse er blevet forringet på en, han har sagt, utilbørlig måde. På den façon, der bliver de her midler jo ført tilbage til gavn for alle kreditorerne. Så omstødelsen i forbindelse med konkurs betyder jo, at der bliver en mere retfærdig, kan man sige, en mere ligelig fordeling af de aktiver, der måtte være iblandt skyldnerens kreditorer. Og det var vist alt for denne her gang. Tak.